dag der skal vi lave sådan nogle her. Det vi skal bruge i dag, det er et stykke hvidt papir, for eksempel en pink en. Så skal vi bruge en halvt stykke toiletpapir, hvor højt man vil have vasen. Og så skal vi bruge en rund cirkel, som passer til den her. Og så skal vi bruge noget silkepapir og noget lim og en saks. Og det man starter med, det er, at man bøjer det op her. Sådan her. Og så ruller man bare sådan her. Og så ser det sådan her ud cirka. Og man skal lige bruge noget tape for at sætte den fast her. Så det gør vi lige. Og så ser det sådan her ud. Og så har vi lige sat tape på hele vejen op. Så tager man det farvestykke papir, man vælger. Så bøjer man det op sådan her. Og så lige gør det sådan her. Så skal man bruge saksen. Den klipper man så hele vejen op her langs med strimlen. Så ser det cirka sådan her ud. Og så starter man heroppe, der skal man bare den være. Så går man op til her, hvor der ikke er hul. Så klipper man sådan nogle strimler her hele vejen op imellem. Og så ser det sådan her ud. Det næste du gør, er at du sætter lige fast, så der er noget her. Så kører du lige lidt rundt. Så tager du lige et stykke tape her. Og lige sætter den fast, så den ikke rører ind. Og så ruller du den egentlig bare rundt her. Sådan her. Og så bliver det til... Og så ser det sådan cirka ud. Og så tager man lige et stykke tape her. Og gør det her, så den sidder ordentligt fast. Og det gør man lige et par gange, ellers kan den godt ryge af. Fordi der kan godt være lidt huller her imellem. Eller lidt løst papir. Og så ser det sådan. Og så ser det sådan ud, og så dækker man en, eller så laver man en til, så den dækker lidt mere nedad. Og det vil jeg lige gøre. Og så har vi gjort det. Så har man et stykke tape igen. Og lige sat den ordentligt på her. Og så kører man rundt om i stedet for. Så det holder nemlig godt nok. Ellers kan det godt gå galt. Ja, så er den færdig. Så vil vi så lave vasen til den her. Og der skal man bruge et stykke silkepapir, der ikke er så stort. Og så skal man bruge lim. Og så skal man bruge den her. Der kan man have en køkkenrulle, der er tom eller færdig. Og det er den midt over her, hvor højt man synes vasen den skal være. Ellers tager man en toiletrulle og bruger det. Så gør man sådan her, tager lige limen. Og så gør man lige sådan her, limer lidt på. Lige hurtigt her i starten. Så gør man sådan her. Der. Eller lige sætter lidt mere lim på her. Hvis det blev lavet forkert. Og så sætter man lige lidt mere lim på her. Og så kører man rundt. Og så sætter vi lidt mere på. Og så gør vi igen. Og igen. Og så er I færdige med det. Så ser det cirka sådan her ud. Og så ser det cirka sådan her ud. Så er det jo ikke meningen, det skal være så langt. Så bukker man bare silkepapiret herind. Så det sidder fint, så, eller hvordan man synes, det skal sidde. Og så gør man bare i begge ender. Så når man har gjort det her, så kan blomsterne jo ikke bare sidde her. Så tegner man det op her, hvordan det så skal se ud, eller hvor stor den skal være. Og så ser det cirka, så skal man lige klippe den ud her. Så ser den cirka sådan her ud. Så gør man sådan her, så skal man lige have den på. Og så tager man lige lidt lim på, rundt herude i kanten. Så det kommer til at virke, ellers kan den jo ikke sidde fast.
Så ser det cirka sådan her ud. Og så tager man den her på og får den til at passe, hvordan den nu skal sidde. Den passer så ikke helt så godt, men det kommer den til. Gør man bare sådan her, og sætter dem lige fast herude i kanten, så den kommer til at passe. Så har vi gjort det. Sådan set ved at være færdig. Så tager vi bare blomsten og sætter den i her. Ja, og så kan man for eksempel lave et blad på, og ligesom den her. Man kan også lave nogle mønster på, hvis man har noget til at gøre det med. Man kan godt lide, hvad man vil med vasen og de andre blomster. Og man kan selvfølgelig lave mange flere. Og tak fordi I så med.